Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Star Stable. I dag er en super dejlig dag, fordi Åben Hus-eventet er kommet tilbage til Jorvik. Det gør det cirka en gang om året, og i år, der sker det altså lige nu. Det er et super fedt event, hvor der er nye løb, der er nyt tøj, der er nye heste. Altså tidsbegrænsede heste, som man kun kan købe nu. Så er ridebanen blevet lavet rigtig pæn. Der er en børneso og så videre. Der er super mange fede ting ved det, og det skal vi kigge på i dag. Jeg glæder mig især til at kigge på den nye hest, der er kommet i år. Og derudover så skal vi altså også fortsætte på de opgaver, vi startede på sidste gang, hvor vi dykker ned i Majas historie omkring den gamle gård. Det var jo sådan, at vi fandt en hest i sidste episode, som skulle plejes over hos Hugh på South Hoof. Og senere der skal vi altså hen og se, hvordan den har det. Men til at starte med, så synes jeg altså lige, vi smutter op til Åben Hus-eventet. Det er oppe i Jorvikstallen, det er lige heroppe på den anden side. Måske har I bemærket den hest, jeg rider på. Det er bedstemor. Det er rigtig lang tid siden, jeg har reddet på bedstemor. Men jeg ved, der er rigtig mange af jer, der savner hende, så jeg tænkte, nu var det altså på tide lige at ride på hende igen. Vi skal vist lige rundt omkring her. Vi skal jo lige se de smukke dekorationer herovre, ikke? Næh, hvor fint. Det er simpelthen smukt. Hvilke farver har de brugt i år? Er det de samme farver som sidste år? Det tror jeg faktisk, det er. Jo, jeg mener ellers, de plejer at lave farverne om hver år. Men det her, det er vist de samme farver som sidste år. Jeg kommer desværre ikke til at lave alle opgaverne på video, fordi nu har jeg jo efterhånden prøvet det her event et par gange. Jeg synes måske ikke, vi behøver at tage de samme opgaver hver gang. Men, whoops, vi skal lige herover. Der er jo kommet nogle gamle favoritter tilbage, som man kun kan købe til åbent hus. Der er de to Lusitanoer, så er der de tre Libisanere her. Ikke nogen af dem, jeg har i forvejen, men sidste år, der kom en ny hest, og det er altså den her Andalusia. Den købte jeg, og den har jeg kaldt for Rosenknop, og jeg indrømmede, jeg har ikke fået reddet så meget på den. Jeg troede ellers virkelig, jeg ville elske den, men det er bare som om, jeg kan ikke rigtig finde et sæt til den, som bare er super godt. Men i år, der er altså kommet den nye araber her, og den vidste jeg på forhånd, at den skulle jeg bare have. Det er den ultimativt pæneste af de nye araberheste. Så derfor så har jeg naturligvis glædet mig rigtig meget til i dag. Hvor er du bare fin. Men inden jeg køber den, skal jeg selvfølgelig lige huske at sige, at jeg har fået Starcoins og Starstable til at købe den her hest, hvis jeg havde lyst. Jeg kunne også have sagt nej tak. Men det har jeg altså valgt at sige ja til, netop fordi, at det her det er en araber, som jeg synes er virkelig pæn. Men jeg vil også sige, at jeg ville have købt den alligevel, selv hvis jeg ikke havde fået Starcoins. Åh, den kunne hedde Frøferie. Det havde været fedt, men også en lille smule fjollet. Jeg vender lige tilbage med et øjeblik, fordi jeg skal lige finde et super godt navn til den her hest. Hvorfor tænker jeg aldrig på sådan noget, før jeg starter? Det er simpelthen så upraktisk. Okay, det tog faktisk ikke utrolig lang tid det her. Men jeg har valgt, at den her hest den skal hedde Spindelvæv, fordi jeg synes, at den ser sådan lidt Halloween-agtig ud. Den har sådan lidt nogle striber her. Det ser lidt spindelvævsagtigt ud, så det synes jeg, at den skal hedde. Tillykke med din nye hest. Den skal vi selvfølgelig lige hjem og kigge på. Og jeg tænker, at det er en fin mulighed for lige at flytte herhen. Men inden vi går ind i stallen, så skal vi lige snakke med Hugh, fordi der er faktisk gratis dyrlægehjælp hos Hugh her, mens det her event er her. Og det kan man så ikke lige gøre, mens man sidder på sin hest. Og derfor så har jeg jo selvfølgelig gjort sådan, så bedstemor hun rent faktisk har brug for at få dyrlægehjælp. Det har hun virkelig. Man kan få et gratis tjek om dagen, står der. Altså, man kan ikke se noget som helst her. Der er 10.000 hestenumser. Bedstemor trives så godt, sikke et flot dyr. Jamen, jeg er også meget stolt over, at jeg har sådan en hest i min stald. Sådan der. Så er hun simpelthen fuld i humør igen. Hvor er det lækkert. Hvor min hest? Hun er der. Bedstemor, kom, vi skal videre. Jamen, så lad os da lige flytte stald hertil. Det er også længe siden, jeg har flyttet stald. Du har skiftet hjemstald. Det stopper aldrig med at være sjovt, det der. Så er vi hjemme, så er vi hjemme. Men hvor er min nye hest? Så jeg har også lige fundet Rosenknop frem, bare for at vi lige kunne få et lille gensyn med hende. Hun ser altså sådan der ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke rider på hende nu, hvor jeg kigger på den med sættet, så ser det der meget pænt ud. Den er der bare ikke helt. Men Spindelvæv står simpelthen lige her. Men altså, du er en smuk hest, det er du da. En rigtig Spindelvævshest. Bedstemor, vil du lige lade være med at stå i vejen? Du kunne godt selv lige vandre ned i din boks. Det kunne du godt. Du har efterhånden boet her et stykke tid. Du burde vide, hvor det var. Jeg vil ikke give den et sæt på, fordi jeg ved nemlig, der også er kommet et nyt sæt her, som vi kan købe.
Lige herover der er nemlig en butik. Den skal vi da lige kigge i. Nej. Hvor er det nye sæt? Jo, det er her. Okay, der er kommet flere nye sæt. Det her, det lignede bare lidt noget, der var i forvejen. Det var bare blot. Så der er kommet to nye sæt i år, ikke? Der er kommet det grønne her, som jeg nok personligt vil sige er det pæneste. Og så er der kommet det sorte herop. Jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvad jeg skal købe, fordi jeg synes måske, nogle af tingene de minder om noget, vi har i forvejen. For eksempel de her bukser. Men jeg ved til gengæld også, at sadeltasker og sløjfer og især sadelunderlag, det skal vi have det hele af. Jeg synes, vi skal lige kigge på det sådan enkeltvis, så vi kan se, hvad vi har, hvad vi mangler. Det her, det er dem, vi ikke har i forvejen. Jeg kan jo ikke se dem, som jeg har, naturligvis. Jeg skal helt sikkert have den grønne jakke her. Men jeg går ikke så meget med de jakker, så mere end det skal vi ikke have. Men jeg tager lige den her på. Så er der bukserne til. Jeg ved ikke helt, om jeg synes, de matcher. Der tror jeg lige, at jeg springer over med bukser. Der bruger vi noget, vi har i forvejen. Så er der den grønne hat. Den vil jeg gerne have. Er der noget andet, jeg skal have? Ikke umiddelbart. Så er der handsker. Det behøver jeg nok heller ikke. Det er ikke så dyrt, men jeg synes ikke rigtigt, jeg behøver det. Så er det altså også vigtigt lige at sige fra. Man behøver ikke have hele sættet, hvis ikke det giver mening. Så er der støvlerne til. De er ret unikke. Dem synes jeg godt, vi kan købe til. De to nye sadelunderlag, dem skal jeg naturligvis have. Og så er der alle de andre åbenhus sadelunderlag, som jeg også har. Jeg har været til det to gange før. Det første år var der de her to, og sidste år der var der de her to. Så er der nye sadler til. De er rent faktisk unikke. De ligner ikke de andre fra forrige år. Okay, men dem køber vi også til. Så er der hovedtøjerne. Jamen altså, der er de lige lidt sneaky lige at bruge en lidt anden guldfarve, sådan, så man får lyst til at købe dem begge to. Det er lidt tarvligt, Star Stable. Dem køber vi til, bare for at vi kan sætte dem sammen i skabet. Så er der dem her, dem skal vi naturligvis også have. Jamen kunne jeg faktisk godt overveje at købe to sæt af, men jeg har ikke så meget plads i min taske. Jeg har faktisk ikke mere plads nu, fordi det her det er også items, som man bare ikke lige kan se. Ja, jeg skal lige ind i skabet. Jeg glemmer altid at rydde op. Wow, sikke en klog hjerne jeg har. Jeg kunne selvfølgelig også få mere plads, hvis jeg bare lige gav min hest noget det her på. Hovedtøj først. Nu ved jeg slet ikke, hvilket der hører til hvad. Ej, jeg tænker, at det her det må være den, der hører til der. Jeg ved det ærligt talt ikke. Jo, for det her det er guld, og det her det er guldsættet. Den fungerer. Men derfor kunne jeg alligevel godt lige rydde lidt op. Så nu har jeg altså en lille smule mere plads i min taske. Men kan vi lige snakke lidt om, hvor perfekte de her briller er til det her sæt? Prøv lige at se. Det er samme farve, mand. Det er guld, og det er turkis. Så kan man godt snakke om måske lidt, at det ikke er så pænt med briller til det her sæt. Men altså, farverne, de er super geniale til. Men så er vi altså nået til gamasherne. Dem skal vi også have. Og så har vi også de andre, undtagen de helt gamle her, men det er måske ikke lige mig. Og så er der sadeltaskerne, dem skal jeg selvfølgelig også have. De er super billige. Så lad os få en sadeltaske på, og et par gamasher, sådan. Det er eddermame smukt, altså jeg vil helt sikkert sige, at det her sæt, det er det pæneste åbenhus-sæt, der har været indtil videre. Skal vi også lige prøve det andet på? Sådan, hvis vi lige kan få lov til at se, hvordan det ser ud. Jeg ved ikke helt, om jeg synes om den røde sadeltaske til... Men altså, det er umiddelbart fint nok, men jeg kan meget bedre lide det andet. Men hvis man vil i gang med opgaverne her, så skal man altså bare snakke med Johanna, der står der. Så vil hun sætte jer i gang. Det springer vi lige over i dag, fordi jeg har prøvet det før. Så er der naturligvis hernede, hvor den her bane den bare er super fin. Et rigtig fedt sted at tage billeder. Og så er der den her børnesår herovre. Er der kommet nogle andre dyr siden sidst? Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg kan huske, at jeg så uglen her sidste år, fordi jeg synes det var totalt vildt. Ej, hold nu op. Det var jo ikke meningen, at jeg ville derind. Men umiddelbart de samme dyr, vil jeg sige. Jeg tror også, æslet var der sidste år. Men der kan man altså bare gå ind og kæle med dyrene, hvis man har lyst. Men nu tror jeg faktisk, at jeg lige vil tage til Southhoof, fordi vi skal fortsætte på opgaven. Vi skal hen og se til hesten. Vi er tilbage på Southhoof, og det her det er jo en fortsættelse af de opgaver, vi startede på i sidste episode. Så hvis du gerne vil se dem først, så er det også helt okay. Så hopper du bare ind og ser dem, og så kan du fortsætte historien her bagefter. Næh, hvad er det? Den er i fuld galop. Okay, måske ikke fuld galop. Måske bare sådan en halvlunken galop. Hvordan gik det med at finde hestens ejer? Så det er Dori Jarlason, der ejer hesten, og hun hedder Ellie? Tja, Ellie og jeg har brugt natten på at lære hinanden at kende. Har vi ikke også, ven? Hvordan gik det med at snakke med Dorit? Altså, det virker ærligt talt som om, at Dorit hun ikke kan holde styr på sine heste. Wow, Rosmarin. Det er lidt ondt, synes du ikke?
Altså, det er vel sandt, hvis det lykkedes Ellie at vandre hele vejen til min familiegård. Ellie vil bare ikke finde ro. Hun har løbet omkring som en skør, lige siden hun vågnede i morges. Hun virker lidt stresset. Måske har det noget at gøre med, at hun har været i en indhegning. Vent. Det ser ud som om hun måske... Nej. Hun smutter igen. Er det et godt tidspunkt at nævne, at Ellie hun er en serieflugtfange? Tak for oplysningerne, Rosemarin. Jeg tror, det er lidt sent at få det at vide nu. Vi må efter hende. Og ja, jeg fik ikke så lang tid til det jo. Ellie! Kom tilbage, mand! Der kunne vi måske godt lige have haft en hurtigere hest med, men bedstemor... Altså, giv os hvad den gamle krop, den kan. Kom nu! Ja, jeg tror lige så godt, vi kan give op. Okay, vi nåede ikke rigtigt at fange hende, men vi er stoppet her. Det her er ikke så godt. Der er så mange klipper her i området. Lad os undgå pludselige bevægelser. Måske kan du prøve at nærme dig hende igen, Rosmarin. Okay, den ordner jeg. Ej, det var ikke så godt. Vent, hun går baglæns mod kanten. Stol på os, Ellie. Vi prøver kun at hjælpe dig. Du burde prøve at tale med hende, Maja. Det går ikke så godt med mig. Mig? Prøv at nærme mig hende. Det er nok rigtigt, vi har lært hinanden lidt bedre at kende. Okay, jeg prøver. Det er alt eller intet. Så du hedder Ellie? Det er et smukt navn til en smuk hest. Rolig, okay. Du er ikke smuk, jeg mente, du er sej og cool og mystisk. Sådan, netop den reaktion, jeg håbede på. Vi vil ikke tvinge dig til at følge med os, men jeg lover dig, at du kan stole på os. Jeg ved, at du er en stærk og selvstændig hest, som ikke har brug for et menneske, men samtidig har vi alle brug for en skulder, eller en hesteryg at grave ud ved. Åh, den ligger så ned. Det var tæt på. Jesus, jeg ryster stadig. Jeg tror, vi forstår hinanden nu, ikke Ali? Vi må hellere komme tilbage til Hugh. Jeg håber, du ikke har noget imod at give mig endnu en tur, bedstemor. Det er jeg sikker på, at bedstemor ikke har noget problem med overhovedet. Okay, kan vi være sikre på, at hun følger med? Hallo? Hest? Hvorfor kommer Ellie ikke med os? Jeg troede virkelig, hun forstod mig. Jeg tror måske, hun vil have dig til at ride på hende den her gang. Virkelig? Ja! Hej så, min seje hesterider. Har du noget imod, jeg hviler mit trætte skrov på dine stærke muskler for en stund? Det virkede! Du opfører dig som en hård negl, men du er bare et stort bloddyr, er du ikke? Man kan virkelig se langt herfra på en skyfri dag. Helt vejen tværs over Epona. Den går derovre på den anden side af spejlsumpen, ikke? Kan du se den? Ja, den kan jeg godt se. Det er mit barndomshjem. Før ged. For at sige det lige ud. Før de smadrede det hele. Men virkelig? Jamen, jeg troede, hun boede på den anden gård der. Vores gård på de østlige skråninger var enorm. Vi havde flokkevis af glade dyr, marker med blomsterne afgrøder og endda en vingård. Indtil alt begyndte at gå helt galt. Først var der afgrøderne, der visnede ind til ingenting. Så begyndte dyrene at gå til. Vi vidste, at noget var frygteligt galt, da min familie blev syg. Vi var så syge, at vi ikke kunne følge med arbejdet på gården. Ikke at der var meget tilbage. Ged kom på det helt rette tidspunkt, og vi havde intet andet valg end at sælge gården til dem for næsten ingenting. Jeg ved, at Ged er ansvarlig for, at vores gård blev ødelagt. De har prøvet at købe vores område i umindelige tider. Men når man ikke kan bevise det, så virker det umuligt at opnå retfærdighed. Min familie kan ikke gøre andet end at forsøge at komme videre. Er alt okay? Jeg blev bekymret, da I alle sammen styrtede afsted så pludseligt. Men det lader til, at I alle sammen kommer tilbage i god behold. Efter en nats observation kan jeg forsikre dig om, at Ellies skader ikke var nær så slemme, som de lod til. Jeg vil gerne være sikker, men min officielle vurdering som dyrlæge er, at den her hoppe godt kan komme tilbage. Sådan et sprint, som hun netop har udført, viser, at hun er klar. Ja, hørte du det, Ellie? Du er officielt blevet udskrevet fra hospitalet. Det hedder en dyrlæge range. Det betyder vel, at du er nødt til at tage hjem, Ellie. Og det er okay. Det er ikke et farvel. Jeg skal nok få tid til at komme og hilse på dig på Pattergøen. Det lover jeg. Nå, så er det vel den kedelige gang tilbage til Dori Jarlason. Er det dig igen? Og du har taget en ven med. Vent lidt. Er det dig, Ellie? Tak, Rosmarin, fordi du bragte min forbistrede bortløbende hest tilbage til mig. Kom nu, Ellie. Det er tid til at tage hjem. Dorit må have savnet dig så meget. Det vil jeg i hvert fald gøre. Du godeste.
Har du reddet på Ellie hele vejen hertil? Hun har ikke lavet nogen komme nær siden den dag, hun blev født, og slet ikke for at ride på hende. Hvor bor du, lille ven? Er det dig, der bor på de glemte markers forbandede område? Undskyld mig, forbandet? Jo, min familie går nok forladt, men der er ingen grund til at fornærme os. Nej, du forstår ikke. Din gård ligger i skyggen af djævleslugten. Et ulyksaligt krater, hvor mørket lurer. Savnet vil vide, at djævleslugten er hjemstedet for en bande mystiske hellige kvinder, der kaldes valagerne. I århundreder har de været vrede på Jon Jarl over, at han ødelagde de værdifulde livvagter og skoven på de glemte marker og ventede på at slå til. Hver dag, der går, bliver forbandelsen stærkere, og indtil forbandelsen hæves, vil landet fortsat være umuligt at opdyrke eller bruges til noget i al evighed. Men det er selvfølgelig bare en lille historie. Jorvik er fuld af eventyr, som du sikkert ved. Maja, du bliver bleg. Er alt okay? Ja, alt er fint. Det er bare meget at forholde sig til. Forbandelse eller ej, så er jeg fast besluttet på at gøre min familiegård til et sted, hvor vi kan bo og have det godt. Vi vælger selv vores skæbne. Det ved du godt, ikke, Rosmarin? Jeg ved ikke. Den forbandelse lyder ret ægte. Ægte? Du godeste. Selvfølgelig er historien ægte. Har du ikke kigget gennem portene ind til djævleslugten? Det er et grofuldt sted, siger jeg dig. Jeg kan godt lide din entusiasme, Maja. Det lader til, at du har et godt hoved. Og Ellie lader også til at synes om dig. Rosmarin, du har brugt meget tid med Maja og Ellie. Tror du, de ville være et godt makkerpar? De passer som ananas på pizza! tak, Rosmarin. Tror jeg nok. Siger du, vi kommer godt ud af det med hinanden eller ej? Alex kan måske godt lide ananas på pizza, men andre kan ikke. Nå, så er der vel ikke andet at gøre, end at bede dig om at tage dig af Ellie. Virkelig? Vil du have mig til at tage mig af Ellie? Tak, Dorit. Pas godt på hende, ikke? Lille ven, du må få hende. Det er tydeligt, at I to har et godt bånd. Og derudover er Ellie en hest, der ikke kan holdes tilbage. De vidtstrakte områder på din gård vil passe rigtig godt til hendes personlighed. Wow, venner, hør det lige det, mand. Hun får en gratis hest. Jeg kan knap nok tro det. Det er min egen hest. Eller blev jeg Ellies menneske? Uanset hvad, så kunne jeg ikke være gladere. Vi bør komme tilbage til gården. Forbandelse eller ej, så er det mit hjem. Eller det bliver det, når blot jeg arbejder hårdt. Ellie virker spændt på at vise, hvad hun kan. Hvad siger du? Er du klar til en konkurrence, Rosmarin? Hvem kommer først tilbage til gården? Ja, der er det så lige igen, at det måske havde været nice med en hurtig hest. Men det virker også som om, at Ellie hun starter lidt langsomt ud. Hun er en lille smule langsom. Vi skal den vej. Ups. Men det bliver sikkert en super god og dejlig lang ridetur. Wow, det var en mega lang tur. Hvorfor har ingen fortalt mig, hvor fantastisk det føles? Følelsen af at ride sin egen hest, og vinden suser i håret. Vi er endelig tilbage på gården. Velkommen hjem, Ellie. Vi har været ude på noget af et eventyr, har vi ikke? Hvem skulle have troet, at jeg skulle ende med at finde min egen bedårende hesteven, da jeg stødte på en uberegnelig hest? Beklager, Ellie. Jeg ville have sagt min totalt slemme, ædle ganger. Jeg har en god fornemmelse for gårdens fremtid. Måske går der lang tid, før min familie og jeg kan bo her igen. Men jeg føler mig motiveret til at blive ved at arbejde på stedet her. Rosmarin, vi burde hænge ud oftere. Jeg vil gerne blive ved med at more mig sammen med dig. Kommer du og besøger mig på gården på et tidspunkt? Vi kunne ride nogle flere kapløb. Vi kunne tage på friridning eller endda tage på skovtur. Jeg vil meget gerne hænge ud med dig og Ellie, men vil Alex være med? Selvfølgelig. Du ved, at Alex og jeg er som pot og pande. Og Tinky tager selvfølgelig også med os. Okay, det er hvad man kalder tinkanden nu til dags. Nå, jeg bør komme tilbage til Morlandstallen. Jeg tror ikke, at herr Morland kan drive stedet og tage sig alle hestene selv. Ellie og jeg siger tak for morskaben, Rosmarin og bedstemor. Vi håber, vi ser jer igen på et tidspunkt. Jeg fik et par gamasher. Ej, det er rip, at jeg har en hest med, som ikke kan have gamasher på. Ej, men jeg synes, de ser flotte ud. Drømmer får om en elektrisk flugt. Okay, så er der nogle daglige opgaver her. Og når vi kommer op i lidt højere niveau, så kan vi tage på friridning, og vi kan tage på picnic med Alex og Maja. Så den opgave, vi ligesom har til rådighed her, det er den der opgave med, at vi skal hente hestene, og så er der også noget, vi kan snakke med Ellie om.
Jamen det er jo noget vedløb. Men der er to gange Maja her. Ej, det er lidt uhyggeligt. Der skulle jeg måske ikke lige have startet begge opgaver på en gang, vel? Det var måske ikke lige det, jeg skulle have gjort. Okay, nu har jeg lige gennemført den her Ellies udfordring som er et løb, og jeg er virkelig overrasket over, hvor mange sådan ting, de har tilføjet. Der var en bil, der kørte rundt og prøvede at køre mig ned. Der var nogle ting, man skulle hoppe over. Der var en hel trappro derovre. Det var ret sindssygt, faktisk. Altså, det jeg godt kan lide ved den her opgave, det er, at Star Stable har taget et gammelt område, som vi bare tænkte, okay, der sker ikke særlig meget der, det er et område, de fuldstændig har glemt alt om. Så har de taget det op igen og tilføjet nogle nye ting, så det ligesom er et point of interest, hvis man kan sige det sådan. Åh, det var ikke et får, det var en plante. Men det synes jeg bare er sindssygt fedt, at de tilføjer nogle flere funktioner til eksisterende områder, i stedet for, altså, man behøver ikke få nye områder hver gang. Jeg synes bare, det er super lækkert, at der sker noget mere her. Jeg har lidt svært ved at klikke på de får, kan jeg godt mærke på det hele. Men jeg er sikker på, at jeg nok skal finde dem alle sammen. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad synes du om de nye opgaver her? Hvad synes du om historien? Hvad synes du af, hvad vi har fået ud af det? Skriv det gerne som en kommentar. Især hvis du har prøvet det. Åh, har jeg kun samlet et får? Åh, nej. Åh, vent, jeg skal slet ikke klikke på dem. Jeg skal få dem til at følge efter. Men skal jeg overhovedet klikke på dem? Eller skal de bare følge efter mig? Ej, den følger efter mig. Så skal det nok lykkes på et tidspunkt. Grunden til, at der står et, det er jo fordi, jeg kun har bragt et af dem tilbage. Men dem, som jeg har med mig, de tæller jo ikke. Sådan der, så er vi færdige med alle fårene. Hvad får man, hvis man krydser en ged og et får? Et dyr, der spiser dåser og giver stålul. Ja, det er fint. Jeg har stadig ikke låst op for de næste. Jamen, så må jeg jo vente til, at jeg kan lave de her daglige opgaver igen, og forhåbentlig, når jeg kommer op i næste niveau, så har vi låst op for det her. Det må så være dyrefamilien her, så jeg mangler 110 point, før jeg kommer op til den næste. Ja, det bliver jo så ikke lige i dag. Men som sagt, så synes jeg, det er super fedt, at de ligesom har samlet op på noget af det, som der bare har stået i overvis her, og bare stået hen og været grimt. Jeg håber, at det her det kan udvikle sig, så det fortsætter, og vi måske endda kan gøre det her pænt og til et sted, man kan bo på et tidspunkt. Det kunne være super duper fedt. Også lige at få sådan en butik herinde, ikke? Det kunne da være mega lækkert. Jeg håber sådan ligesom, de kan genimplementere, eller faktisk for første gang implementere det her sted til spillet, som et sted, man har lyst til at være. Det synes jeg kunne være så cool. Men jeg synes, god start indtil videre, og fedt, at de startede det med en opgave, sådan, så det rent faktisk giver mening. Men lad os høre på, at historien fortsætter, vi måske finder ud af noget mere om den der forbandelse omkring djævleslugten osv. Det er simpelthen så spændende. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere Star Stable, så husk dig lige at smide videoen et like og skriv en kommentar til mig. Skriv, hvad du synes om opgaverne, skriv, hvad du synes om videoen, skriv, hvad din livret er. Bare skriv et eller andet. Og ellers, så skal du have en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!